Hej! Længe siden. Jeg skal lave videoer. Har ikke så meget tid, men det gør jeg lige nu. Jeg havde en sjov oplevelse. Jeg er på vej til Aarhus for at holde foredrag. Som er nærmest lidt... det kan man ikke helt sige, men jeg holder foredragsturné hele sommeren her, og det glæder jeg mig til. Så det er ikke rigtig en del af den, men det går i gang om lidt. Så jeg kommer også forbi din by med en vis sandsynlighed. Men hold øje med min Facebook for det. Jeg skal holde foredrag, og jeg har på vej over Odden, Aarhus. Og lige før der, så har jeg lidt tid til at gå ind på den der. Der er sådan en lille cafeteria, der hedder Olgas. Og inde på Olgas, der laver de vildeste jydebøf. Jeg har hørt om det før. Altså en bøf sandwich med... Hvad fanden var det? Et eller andet i håret. Nå, fuck det. Der er de vildeste jydebøf. Det vil sige sådan en bøf sandwich med brun sovs og hele balladen. Og den er simpelthen for vild. Og de berømt, jeg er simpelthen blevet anbefalet af flere. Der skal der så prøve at tage hen. Og prøv lige at tænke over det igen, ikke? Folk kommer hen til færgen, ikke? Og færgen er jo vant til at servere det ene og det andet. Jeg vil godt vide på, at færgen efterhånden kan se nedgang i omsætningen. For nu er jeg den der, jeg kan dårligt drikke en kop kaffe bagefter. Det betyder også, at den lille iværksætter, der har et lille kafeteria, det er, at det syner af ingenting. Det er et lille skur ud ved en befærdet vej. Et røvtrist sted faktisk udefra. Men hyggeligt, når du kommer ind godt nok. Men det betyder, at den lille iværksætter ved at lave én ting rigtig, rigtig godt, kan simpelthen gå hen og disrupte færgen her, som så helt 100% sikkert taber en del omsætning. For tænk på alle dem, der lige kommer forbi, bruger 20 minutter på at æde den der kæmpe bøf sandwich. Det kan de jo altså ikke æde, når de kommer bort på færgen. Og de piggybacker på færgen, som skaber en masse trafik forbi deres forretning. Så tænk nu over, når du iværksætter, det er, at kan du lave én ting rigtig, rigtig godt, du bliver kendt for. Og så husk, at det tager nogle år, før det virkelig slår op. Så hvis du gør det et par dage, og siger, der skal ikke en skid, jamen så er du dum. Brug have 2-3 års horisont på det, så skal det sgu nok begynde at køre. Hvis du vil se billeder af min jydebøf, så kan du finde mig inde på Instagram under Martin Thorborg. Så gå ind på Instagram, Martin Thorborg, så kan du følge mig. Så kan du også følge hele min iværksætter sommertur. Så hvis du gerne vil komme forbi din by, kan du skrive det derinde. Der er en tråd for det. Og så er der en vis chance for, at vi ser det. Så Instagram, Martin Thorborg. Vi ses der. Ha' det rigtig godt. Hej.